Ja, det er fint, det er fint. Kom og unge, det er Og så er vi lige taget sådan på brændt af alle de der hår, sådan skægget. Fint, så vi er sidste ord nede på bagsiden her, så skal vi skubbe kurven her på tækket nu, som var på fart i enden på den. Tak. Kan vi alle sammen deroppe? Ja, dem der skal have togtrækkene, ja. Tak. Ja, nu er jeg så halvdelen, som vi har. Ja, det er det. Nej, det er det faktisk.